Velkommen til Trendset. På din bryllupsdag, der er det rigtig dejligt at have sådan en fin lille bryllupstaske med. Den findes enten i hvid eller i råhvid. Den her, den har fine paljetblomster og perler. Den her, den har nogle søde små stjerner. Så der er faktisk en taske, der kan passe til enhver brudekjole. Tasken kan indeholde din lipgloss og din mascara, som du skal bruge til at friske lidt op med i løbet af dagen. Du kan også have et lige fint lommetørklæde, det kan du sagtens få brug for. Taskerne findes også i mange andre farver, hvis du har lyst til at lige få en lille farveplet på din brudekjole. Tasken klar til at blive sendt til dig. Kig indenfor hos trendset.dk. Der er rigtig mange fine tasker at kigge på.